siger ting. Det er fandme weird. Hvad laver du? Min telefon er inde. Ja, ja, men det er det. Det hvad er der? Er det kræft? Det lyder lidt irriterende. Jeg rækker. Det er ret irriterende. Ja, for noget. Det er virkelig irriterende. Hvad er det, der er virkelig irriterende? Den der mobil ringer, det er rigtig pænt irriterende at høre på. Ja, det er det. Hvad kæft, det er irriterende? Ja, er det? Det er lort. Ja, det er lort. Hvad så? Det er godt. Kom med dig. Er det lidt tid? Hvad er det for en, der er lidt tid? En trøje. En trøje? Hvordan er det tid? Den er bare sød. Den er bare sød, ja. Har du tit den der trøje på? Tror du, du kommer til at have den oftere på? Ja. Ja, det er lykkeligt nok. Ja.